Nogle gange har jeg lyst til at holde vejret. Lige til at dø. For så behøver jeg ikke at være i den her onde verden mere. Mobning forpester livet for Nanna og mange andre børn og unge i Danmark. Det sætter dyb sorg i sjælen og giver et liv fyldt med angst, smerte og ensomhed. Faktisk har næsten halvdelen af alle eleverne i 9. klasse været med til at mobbe andre. Over 18% af alle samtalerne på børnetelefonen, det handler om mobning. Alligevel er det stadigvæk kun et fåtal af forældre, som blander sig aktivt i at få løst det stigende problem. Så bland jer. Tag et ansvar. Støt børns vilkår. Send en sms med teksten Støt børn til 1277 eller ring 90 56 50 10. Tak for dit bidrag. Det gør en stor forskel.